Velkommen til. Velkommen til Nærværkasøset og partiernes finanslovsarbejde, som skal fremlægges i dag. Jeg er glad for, at vi har haft et bredt samarbejde omkring finansloven, og hvor alle partierne er enige om det. Det er finanslovsforslaget næste år, der skal underskrives. Grønland står overfor en ny økonomisk virkelighed. Partierne har haft en god dialog, og de har haft ansvarlighed for økonomien, således at vi kan underskrive sammen. Det vi har stået sammen om, at det er, at vi står alle sammen i centrum for at se virkeligheden i fremtiden, således at samfundsøkonomien og samfundet går videre. Vores største ressource, og det er mennesket, det vi skal arbejde for. Og derved skal vi også kunne finde nogle indtægtskilder i fremtiden, og det skal vi bane vejen for, således at vi kommer over de udfordringer, vi har i finanserne i dag. Vort største mål er, at som land og som enkeltpersoner skal kunne forsørge os selv. Vi er jo kun 56.000 personer, så skal vi også kunne bidrage til samfundet og erhverve os selv. Og på den måde kan vi bane vejen for et selvforsørgende i Grønland. Det er derfor, at vi har haft en formål, således at et samfund, som er selvbærende. Og så har vi også nogle mål, hvor vi kan overtage ting, da vi har det mål, at vi skal forsørge os selv. Selvom vi har udfordringer i forhold til finanser, så skal vi fra det yderste bosteder og enkelte største byer kunne udvikle os som et land, og det er der, vi har arbejdet ud for. Og vi har også arbejdet for vores efterkommere. Partierne er her står sammen, som arbejder sammen, men vi er forskellige alle sammen. Men det vigtigste for os har været, at vi skal arbejde for vores land, og i vores udfordrende situation skal vi kunne være noget, som vi kan være enige om. Finanslovsforslaget, der har 4 punkter til innovation og selvbærenhed. Og derved kan vi også på den måde komme videre i uddannelserne og i de offentlige og uddanne flere folk, som kan føre os videre. Da jeg fremlagde finanslovsforslaget, der var det masse besparelser, men det er det, vi kommer til at starte ud fra. I de næste mange år vil der være også en udfordring i forhold til finanserne, men vi gør noget for at overkomme det. Således kan vi også danne et finanslov, som er selvbærende og er i balance. Jeg glæder mig til, at vi underskriver det. Og fra det, der vil jeg give partierne mulighed for at udtale sig. Tak. Demokraterne har klædt os til underskrivning. Og det er mange partier, som har dannet grundlag for det her. Samlet set er vi glade for den, vi skal have underskrevet, og det jeg gerne vil have bemærkning om, det er erhvervet. Altså det er det, der bliver tænkt som stort bank, men vi skal udfordre os selv. Og der
er også noget om uddannelse, som demokraterne arbejder for. Og udover uddannelserne, så er der jo også sport, og, som vi skal have givet midler til. Og det er der, vi er glade for. Man kan sige mange ord om det her samarbejdsaftale. Men det skal være sådan, at der er plads til os alle sammen. Og derved kan vi jo også underskrive, at vi kan arbejde sammen. Og det er det, jeg gerne vil udtale mig om på vegne af demokraterne. Tak til Jørgen. Og det er Marianne Pavisen, Inuit Ataqatigiit. Vi er også fra Inuit Ataqatigiit meget glade for at være noget hertil. Og især med, at når vores samfundsøkonomi er meget udfordret, men at vi kunne komme i kompromis, et bredt kompromis. Det er vigtigt for os, at vores borgere har gode vilkår, og at det ikke bliver ramt af det. Selvom vi ved, at der er meget økonomisk udfordret, så er der glad for, at der ikke kommer til at være for meget omkostninger. At der også man vil prøve at mindske tabet, eller ja, og som det største er, at vi vil gerne have bedre levevilkår, samt at der skal behandlinger til familier, som har været udsat af pleje. At der skal være før det fik pension, at vi fjerner disse udfordringer. Og med hensyn til statens midler, også endnu anlæggelser. Og vi har haft det at være vigtigt at skulle få noget at vide, at der skal være gennemsigtighed, at alle partierne er med. Og det har vi ønsket. Og med hensyn til projekter, og at der skal være undersøgelser af de områder, som ikke har hjemtaget endnu. Og med hensyn til datacentre, at der skal undersøges af det postkolonialisme, at danske stat skal tage ansvaret, og det har været en af det, vi har krævet, og at der skal være mere turisme, erhvervelse, og juni 26 skulle der komme med hensyn til kontrol af skibe, at vi skal være mere selvbærende økonomisk, med, som blandt andet, at der skal undersøges af en reals-økonomi, serviceaftalen, og med hensyn til Majoraks centrale arbejde, det er at aktivere det arbejdsløse, og at der skal være rammeaftaler, og med hensyn til at uddannelse i Ilulissat, at det er en klima og fiskeri og turisme, at skulle etablere at der skal komme det uddannelse, som ikke går ud over det eksisterende. Og med hensyn til fiskeri,
så har det været vores ønske, at med det kystnære fiskeri, den hjørnefiskere skal kunne foretage lån fra banken og have bedre vilkår. Og med hensyn til Tasiilaq Lufthavn, at det skal bevares, eller planen at det skal bevares, at der skal lokale arbejdskraft skal bevares, og med hensyn til at vi har Jeg takke Naalakkersuisut for finans og økonomi. Tak. Tak til Marianne. Så er det Siumut. Jenten, værsgo. Fra Siumuts side er vi også glade for at være med i den her finanslovs arbejde. Så derfor vil vi fra Siumut sige tak til Naalakkersuisut, fordi de har været med ansvarlige. Og vi er fra Siumut også glade for, at de 18 punkter er blevet hørt på. Jeg kan ikke fremlægge dem alle sammen, så derfor vil jeg tage noget fra det. At landet skal kunne overtage ansvarsområder. Og så skal vi også ud i et arbejde, hvor vi bliver til en selvstændig stat. Også i forhold til luftrummet og passene. De skal også kunne overtages herfra selv. Også i forhold til levevilkårene i bosteder og ødedistrikter, hvor KNE kører noget, så skal det undersøges. Og nu er det således, at man er opstartet med havnen i Gravsund, således at det bliver udrettet noget i forhold til Åmannafjorden. Jeg vil gerne gå ud til hjørnefiskerne, således at det bliver rettet op på det. Vi har sikret, at der giver medvalg til det. Men det er desværre sådan, at vi bliver færre og færre her i samfundet. Siumut har arbejdet for, at det der fertilitetsbehandling bliver forbedret, således at vi bliver mange mere i forhold til. Der siger også, at det er jo sådan, at der skal udbedres i forhold til elkapaciteterne, og den plan er blevet hørt, og det er vi glade for. De store kommuner skal også kunne innoveres. Man kan ikke komme udenom, at der er meget stort forskel på levevilkårene i kommunerne, så vi skal kunne arbejde for, at kommunerne har lige vilkår gennem bloktilskuddene. Således at kommunerne kan køre mere stabilt i forhold til hinanden, og det har vi jo også været med til at sikre. Som sagt, der er mange overskrifter, men fra Siumuts side er vi taknemmelige for, at man har lyttet til os og taget det arbejde med, vi har om hjertet. Tak. Og tak til Naalakkersuisut for det videre arbejde. Og vi håber på, at det bliver en god underskrift. Tak til Erik, og nu er det slut. Og kan du være med sådan. Tak. At tage et ansvar. Og det er noget forpligtelse fra os alle sammen, uanset hvem det er. Hvad kan vi mødes om? Det skal vi jo søge hele tiden. Især hvis man tænker på nu.
vi har jo kunnet ofre meget fra vores partiers side, men vi har også givet noget. Det er det, der får os til at arbejde sammen. I vores økonomiske situation skal vi kunne arbejde sammen, således at vi har et godt fremtid. Nogen vil bare på noget, og nogen vil være glad for noget, og det er det, det går ud fra. Altså, vi står alle sammen i centrum, og der vi skal være, så kunne arbejde sammen, således at vi får det bedste ud af det. Men jeg finder det vigtigt, at det er Grønland, der skal have noget ud af turistbranchen. Altså, man skal kunne have en afgift for at komme herop som turist. Det skal jo også stabiliseres alle sammen. Og der har vi også talt om erhvervsområdet, som skal også overtages, og jeg er meget taknemmelig for, at vi har startet et godt samarbejde. Der er mange overskrifter, som man er kommet ind på. Men det vigtigste er, at man er medansvarlig, og man er værner om sin ansvarlighed. Og tak til Naalakkersuisut for finanser og skatter, for at vi kan mødes sammen på den gode måde, og for det gode samarbejde. Og siger også mange tak til resten af partierne, således at vi har kunnet samarbejde. Lad os danne overblik i fremtiden, således at vi kan arbejde sammen endnu mere. Tak. Og tak til Redo. Og nu overgår vi til underskriften, og derefter er det journalister, der kan spørge. Og jeg siger også tak til partierne i forhandlingerne, også med hensyn til koalitionen og oppositionen, vil jeg sige tak til jer alle sammen. Ikke mindst siger jeg tak til partierne, som er medansvarlige og underskriver sammen. Og så kan vi også sige, at det har været med til at have en dialog, således at vi kommer videre her i landet, og nu kan vi jo underskrive det, vi har sat os for.
Vi overgår til spørgsmålene. Ud af de 5 partier, så er det 4, som underskriver den her. Hvad er det, der har gjort, at man har adskilt? Hvad er det, der har adskilt den videre samarbejde i forhold til den 5. parti? Jeg finder det bedst, at der er en udenfor, som forklarer det. Vi har kunnet finde samarbejde hele vejen, men til sidst så har vi medtaget det, denne parti har medtaget til finanslovsforhandlingerne. Som det vigtigste vil jeg udtale, at jeg ikke kan udtale mig om det enkelte partiers meninger. Jeg kan jo se, at man altså at man har opnået ambassaden, noget af ambassaden i Danmark. Det er jo også beskyldt for at være uansvarlig i forhold til finanserne. Flere partier har ønsket, at ambassaden i København og de ansatte under det offentlige i udlandet, de skal formindskes. Og derved skal man også forstørre det arbejde, der er i selve nejen. Jeg kan udtale, at vi har udtænkt en stabil finanslovsforslag, således at vi har mere i fremtiden, således at det gavner fremtidens samfundsborgere ved, at der er flere midler i landskassen. Det vi sikrede os er, at erhvervslivet kan kunne stå for sig selv. Således at vi har underskrevet om en stabil landskasse. Altså, man sikrer, at fiskerne får de vilkår, de har, og så har vi sikret, at der kommer flere i arbejde. Også i forhold til uddannelse, der har vi også dannet vejene. I det offentlige administration, der har vi talt om det i mange år, at der er forstået, vi skal reorganisere det, således at servicen bliver større, men billigere. Så derfor mener jeg, at det er ansvarlighed i denne her samtale mellem partierne. Således har vi også kunnet mødes i dialogerne, således at grundet for det bedste ud af denne samarbejde. Det er jo sådan, at vi prøver på at undgå at ramme folk. Jeg starter lige, og så giver jeg partiet mulighed for at svare. Kort sagt, vores likviditet bliver bedre, men der er stadigvæk en stor udfordring i forhold til landskampen, selvom der kommer overskud. Så derfor udtalte jeg i starten, at man i de næste 10-15 år
ikke kan komme uden om. Det kan være udfordrende om 10-15 år, hvis vi bliver ved på denne måde. Altså vi kommer til at reformere det offentlige, og hvis vi skal gøre det på denne måde, så skal vi også kunne servicere befolkningen, og den ikke bliver ramt på en negativ måde, således at man skal arbejde for samfundets vores bedste. Det at vi har dannet spor af den her, at der er flere lovgivningsarbejde på vej, og vi skal kunne arbejde hårdt for at opnå det, vi har sat os for. I koalitionsaftalen, også i forhold til den aftale, vi har i forvejen, den arbejde for at sikre. Marianne, Erik og Akado. Tak til spørgsmålet, og den har jo altid været i demokraternes sind. Altså at formindske administrationen i det offentlige, den har jo kørt i mange år. Den har vi, den vil vi kunne gøre noget ved i samarbejde med partierne, som står ved siden af mig. Også i forhold til landskassen skal være stabilt. Det kan jo være sådan, at vi er i økonomisk krise, men vi skal kunne arbejde mod, at vi stabiliserer det i den næste kommende år. Nu er det jo således, at vi har startet vores planer og underskrifter, Marianne og Erik. I vores forhandlinger, der har vi fundet det vigtigt, at man skal kunne bane vejen for at skabe indtægtskilder. Så derfor har vi arbejdet for at finde økologisk rødder i forhold til turismen, og det er vi glade for, at man har medtaget. Udover det, så finder det også vigtigt, at man formindsker de midler, som får sig ud af Grønland, således at det arbejder mere for Grønland, i stedet for at blive sendt til udlandet. På den måde kan vi også blive mere selvforsørgende, også i forhold til importen skal blive mindre. På den måde har vi kunnet finde på, at der er flere ting, som man kan tjene penge på her i landet. Også i forhold til bæredygtighedsprincip, der har vi også været samarbejde. Således at det forbedrer Grønlands økonomi på denne måde. Så derfor finder jeg det på den måde, at fremtiden ser bedre ud i forhold til før. Tak. Tak til spørgeren. De partier er enige om at tage ansvaret, således at Grønland bliver mere stabil økonomisk. Der er flere spor, som man skal følge. Udvikling står vi fast ved, og så skal vi også formindske administration i det offentlige. Indtægterne skal blive flere, altså udgifter, som ikke behøves, skal formindske. Og over det, så er det jo sådan, at selskaber, som kører dobbelt, skal kunne sammensættes, således at det er i harmoni med de samfund, som har 56 personer.
I slut af S øjne er psykologi og ret skal så kunne sammensættes i fremtiden. Men, så derfor er det jo sådan, at man har håndgribelige muligheder i denne her. Der er noget, som man skal undersøge, selvom man kan udtale sig forskelligt af denne grund. Hvad er behovet? Også i kommunernes arbejde, så skal det også være nogen læge. Altså, nu er det jo sådan, der var 71 millioner kroner i koordinationsservice, nu er det 18,5 millioner. Så derfor er det jo sådan, at man skal undersøge noget, hvad det er, man kan få udbytte af. Det er jo således, at man skal have lave undersøgelser, som der er behov for. Og derved har vi taget medansvar. Også i forhold til at arbejde videre med en statsdannelse, det er vi også medansvarlige for. Efter Kaduk, så er det en scene, der spørger, og derved afslutter man det. Altså i forhold til finanslov, så er mennesket i centrum for øjeblikket. Det vi finder vigtigst i denne her finanslov, at vi ikke vil, at vi vil være sammen om nogen. Vores ansvarlighed kan vi jo tage det som, at vi har haft en dialog her og forhandlinger. Og hvis vi skal kunne udføre det, så er vi nødt til at ændre på noget. Og hvis vi skal opnå noget, så er vi nødt til at samarbejde. Finde på nogle økonomiske indtægtskilder, som Erik har påpeget. Dem har vi jo været enige om. Hvordan kan vi realisere dem? Det er at være ganske noget økonomistyring. Den store lufthavn i Nuuk og den kommende lufthavn i Ilulissat er nogen, vi skal finde indtægtskilder af. Og det er der, vi kan gøre noget at finde nogen økonomi i det. Jensine har et spørgsmål. Vi kommer med gode svar og fremlægger gode emner og gode udsigter i fremtiden, men vi kan se her med hensyn til de sårbare familier, der er, og dem, der står udfordret økonomisk. Hvordan kommer det til at se ud for dem i 26 med hensyn til finansaftalen? Erik og så Marianne, som står i finansaftalen, sidste tabel. Med hensyn til, at har vi ønsket, at der skal være en undersøgelse af dagligvarepriser. De er nu, at der skal lave et avancelov. At vi er nødt til at drøfte de priser og redegørelser, hvordan vi kan gøre tingene. Det er derfor, at vi har medtaget disse serviceaftaler, og hvis vi skal forbedre levevilkårene for dem, der er i yderdistrikterne, så er vi nødt til at se på disse. Og med hensyn til fiskeri og handel og råstoffer, vi er nødt til at tale om det indtægter, vi kan have som samfundet. Det er der udviklingen ligger.
Og tak for et godt spørgsmål. Ja, især levevilkårene for yderdistrikterne er meget udfordrende, og især dagligvarepriserne. Og med hensyn til aftalen har vi ønsket, at der skal laves en undersøgelse, hvad for eksempel med KNI's priser, at det kan betale sig mere, at der skal laves en undersøgelse, om det kan betale sig nuværende tidspunkt, at vi skal være som samfund et selvbærende samfund, at borgerne skal have råd til at kunne købe dagligvarer, og det arbejder vi for, og det har vi medtaget i finansaftalen. Så vi ser fremtiden lyst, og især kan jeg se, at med hensyn til forbedre levevilkårene for borgerne, som står udfordret. Og med hensyn til KNI håber jeg, at det kan undersøges og få et svar på, hvorfor priserne er så høje. De siges, at det her eksport er en del af priserne, men det er jo ikke kun det. Så det er altså jule. Vi kan ikke styre markedsværdien, den internationale markedsværdi. Og det kan vi se i de forrige år. Vi kan jo ikke bare lige ordne den situation, især med hensyn til det private. Og vi kan først give bedre vilkår, hvis vi får ordnet det økonomisk og laver bedre indtægts. Vi kan ikke trylle bare lige sådan, så med hensyn til spørgsmålet, den der inflation og at vores landskasse er udfordret på grund af høj konjunktion. Der er en meget stor omsætning, som går bagud, og derved skal vi også kunne arbejde for at forbedre det. Den skal nok blive stabiliseret, og det er det, vi vil være ansvarlige for. Man kan jo nævne mange ting indtil nu. Den nærmeste er, at det skal kunne skabe stabilitet til den fremtidige Grønland. Altså en af demokraternes vigtigste emner er at nedbringe administration i det offentlige. Og det er vi meget glade for. Selvom vi ikke rammer med beskatning og afgifter, så kan vi stabilisere vores landskasses indhold ved at undersøge, hvordan og hvorledes vi kan få mindst administration i det offentlige. Også i forhold til indtjeningen i det, som er ikke nød, har jeg nævnt lidt. Vi bruger jo ikke solenergi i vores land. Man skal jo også tænke på, at man skal kunne omdanne solenergi til noget, som vi kan gemme til senere. Altså i forhold til samtalerne med partierne, så er deres tankegang meget god. Og det er dejligt, at vi har kunnet blive enige om
på denne måde, således at vi ikke rammer samfundet på en anden måde. Tak. Kort sagt. Man forhøjer ikke skatter, og der er ingen mål i at forhøje skatterne eller afgifterne. For det første har vi mødt noget i landskassen, og det går ud på, at vi ikke skal ramme samfundet på den måde. Altså, vi skal kunne finde indtægtskælder og administration i det offentlige, som så kan vi ikke trylle. Vi skal arbejde således, at det ikke går ud over samfundets borgere. Vi skal rette op på det uden at gøre det, og vi skal kunne spare. I budgetårene fremover, så vil vi kunne spare omkring 800 millioner kroner i det kommende år. Og over det, så har det økonomiske råd forudset, at inflationen har været ustabil. Den har været på 3,8 i år, og den vil blive til 2,1 eller andet til næste år. Og derved vil man også bane vejen for, at der købekraften for den enkelte borger bliver højere. Og selvom det er en økonomisk kritisk situation, så vil vi ikke ramme samfundets borgere med hensyn til skatter og afgifter, og vi skal kunne stabilisere vores indtægter. Det er jo gode grundfundamenter, vi har fået i denne her aftale. Ja, det er udfordrende, men det bliver hårdt i de næste 10 år, således at vi ikke rammer borgerne. Men vi kan gøre endnu mere. Altså det næste skridt har vi vist, at vi kan, og vi håber på, at det kommende år bliver bedre. Altså vi arbejder således at forbedre vores forhold, og derved har vi afsluttet på vores fremlægning af finanslovsforslaget. Tak og god dag.